år fik partiet et medlem valgt ind i regionsrådet, Mikkel Fossen Rasmus Per, der selv arbejder i psykiatrien. Rigtig gode kandidater, som jeg glæder mig rigtig meget til at præsentere. Vi har brugt foråret på at konsolidere os og tale politik og drømme for fremtiden i psykiatri, og ikke mindst planlægge det kommende valg. Det var alt for mig for denne her gang. Yeah!